Jeg hedder Karen. Og jeg hedder Aya, og vi går på Formula på Engelsholm Højskole. Det var ret tilfældigt faktisk, at jeg faldt over, at der var en højskole med en glaspudsningslinje. Det er ligesom noget, jeg altid bare har drømt om at prøve at pudse glas. Den linje her fokuserer rigtig meget på sådan at mere skabe og også sådan procesarbejdet. Mm. Og det tror jeg også, det var jeg ret tiltrukket af. Formula er jo en kombination af både keramik og glas og gips. Vi har kunstcafé, hvor vi snakker om det kunst, vi laver, og giver hinanden feedback sådan på tværs af linjerne. Og det synes jeg også er helt vildt fedt. Man hører jo, at det er fedt at gå på højskole. Det siger alle, der går på højskole. Virkelig også højskole. Men det har virkelig også levet op til det. Nu har jeg gået her 2 semestre, fordi at jeg bare synes, at det var ikke nok. Det er den fedeste højskole. Ja. Man bor på et slot. Det er et slot, og det er altid solskin, og der er en sø. Ja. Og der er fantastiske mennesker, og virkelig dejlige lærere. Vi joker nogle gange med, at vi har nok den linje, der har allermest rengøring. Vi laver også de allerfedeste ting.